mand til MC. Banneret. Ja, det er meget flot. Profilbillede. Ret godt. Thumbnails. Virkelig gode. Indtil videre er hele layoutet 8 ud af 10. Beskrivelsen. Altså, jeg kan godt lide, at der er sådan et tema på din kanal. Okay, lad os se hans nyeste video. Der lang ventetid er der endelig begyndt en ny sæson af Life Force. Og jeg har aldrig nogensinde blevet betrayet så mange. Okay, jeg kan godt lide starten. Men selvom jeg har blevet betrayet så mange gange, faldt jeg... Det er sejt. At du sådan bruger... Jeg tænker, at du bruger replay mod. For ham her to gange. Men først, lad starte fra begyndelsen. Life Force. En af Danmarks største... Og det er nice, du sådan har musik til sådan... Temaet af hvad der sker... Nej, jeg ved ikke. Stemningen. Okay, jeg så noget i din video, og jeg vil sige, at den er vildt god. Og nu skal vi over til den del, som alle har ventet på. Især hvis du er menneske. Og det er, hvad jeg giver din kanal. Jeg giver din kanal. Kan man overhovedet høre mig? Jeg giver din kanal 8,5 ud af 10.